Hej, mit navn er Janus Spontanus, og jeg er kommet til Ejby her i dag for at tale med Terkel i Knibe. Terkel han har nogle problemer med en pige, han har fundet på nettet, og han har bedt om min hjælp. Lad os høre med. Du er hjemløs! Du er godt liv, og det er mere værd end dig! Du kan også lige så klokken er. Det er 2 minutter og 3 diamant, og du er stadig hjemløs. Ja, men i mindste har jeg en pose med remoulade og mayonnaise. Det er det mest værdifulde, jeg ejer. Nej! Nej! Ikke Benny! Nej! Ja, endnu en hverdagsforhandling for Janus Spontanus. Hej, mit navn er Janus Spontanus, men det vidste du nok i forvejen. Hej, kom ind for. Jo, tak. As long as you love me. Hyggeligt sted, du har det her. Det er næsten ligesom at være hjemme, bortset fra at have pænt klamt. Tak skal du have, men hvem er du egentlig? Drengen Pips. Han ved ikke, hvem jeg er. Jeg er Janus Spontanus. Så det er klart, at han har problemer med sit forhold, når han ikke kender mig. Jeg er lige så kendt som alle dem, der fra Paradise. Altså, prøv at se mig. Altså, der banker en eller anden mand på børn, så åbner jeg aner ikke, hvem det er. Han har sådan en homohæstal, hvor han griner, og der snakker med et klamt hus, og jeg aner ikke, hvad han snakker om. Altså, jeg er højere end højhus, og det han er. Jeg er bare hjemløs. Altså, jeg er mere lækker end dem fra Paradise. Og jeg har et bedre job, og jeg har guldur med diamanter på. Jeg er stadig bare hjemløs. Ja. Vil du vise mig dit værelse? Jo, det er okay. Ja, her var jeg. Og Terkel, kan du lige fortælle mig lidt om hende pigen, du har vundet? Men først så hende noget champagne til mig. Okay. Ja. Nu er han gået. Jeg kan fandme godt se, han har jo fandme nogle problemer. Altså, han har jo en skidegrim dame hængende der på væggen. Jeg kan godt forstå, at det er svært at få fat i pigerne, når de er så grimme jo. Altså, vi havde ikke noget champagne, men her er noget vand. Ja. Vi kan rigtig meget miljø, så det der, det er regnvand, det faldt ud for. Regnvand. Knækken giver mig regnvand. Vand, der har været udenfor. Skidt i af insekter. Gylpet op af fugle. Ja, Terkel, du prøver at forgive mig, men lad os se bort fra det. Fortæl mig noget om pigebarn. Jamen altså, hun hedder Hannah Montana, og hun kommer fra byen, og jeg mødte hende over nettet. Og så er vi blevet venner på Facebook, og jeg har prøvet, at vi snakker sådan nogle gange over telefon, Skype, men hun har aldrig et billede på. Og jeg har fået sådan et billede af hende her. Er det hende? Det er Hannah Montana, ja. Okay. Sådan, jeg mener i hvert fald, det er sådan, man udtaler. Ja, i hvert fald kønner end hende på plakaten. Det kan godt se. Ja, det er så også en mand på det. Ja, det er fandme godt gået, Terkel. Ja, tak. Hvis hun findes, har du mødt hende? Nej, jeg har aldrig mødt hende før. Altså, hver gang vi snakker om hun kan komme herover eller kan komme derover, så sådan, mine forældre skal lige, vi skal til månen, eller hun det for, eller hun har sådan, hun har et møde med præsidenten. Ja, må jeg så sige, for det ja, det må. Ja. Sådan, hun kommer med nogle sære undskyldninger, eller det er ikke undskyldninger, hun kommer med nogle ting, hun altid skal, hver gang man spørger. Ja, det lyder fandme lovligt, hun ikke må møde dig. Du er en meget charmerende ung dreng. Ja, altså, okay, hvis hun har lidt travlt, og hun skal så mange ting, så er det og så er det selvfølgelig, skal hun til månen. Ja, altså, der er nogle ting, det er noget bare mod klare, ikke? Men jeg kunne godt tænke mig, Terkel, at vi måske prøvede at få hende på en aftale, selvom du har prøvet før, men nu prøver jeg invitere hende med. Nu må jeg se, hvad der sker. Ja, men lad os prøve det. Ja, godt. Hvad venter vi på? Vi venter på, Janus skal komme. Han skal lære mig at score damer. Nå. Der kommer han vist. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to
Ja. Totalt. Hvad? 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 Ja, totalt klar. Ja. Hvad? Jeg tror lige, at garderen begik selvmord. Hvad? Prøv at køre over og kigge. Det er også lige meget, hvor meget du er så grim. Prøv lige at køre over og kigge. Jeg kører, for jeg er jo ikke... Jeg hopper lige på. Jeg hopper lige. Jeg hopper lige. Nå, Tackle, er du klar til at score nogle damer? Det første trick, det er at have en dame at score. Og tilfældigvis så står en dame lige hernede, som jeg ikke har scoret. Så kan det være, at hun er fat til dig. Okay, Tackle, den første scorereplik, jeg vil lære den her. Har du et kort, så svarer du hvorfor. Hvorfor? Fordi jeg bare vælge dine øjne. Den virker hver gang, jeg har brugt den 12 gang, jeg har altid scoret. Så du kender nok også, håber jeg. Kom så, Tackle. Okay, lige meget. Her er en ny en. Gjorde det ondt? Hvad? Er du faldet ned fra himlen? Den var god. Jeg ved det. Hej. Gjorde det ondt? Det var Jeg blev ramt af en bus. Hvad gik det nu galt? Dine åndssvage mødreplikker virker altså ikke. Så skynd dig. Tag hende bare. Improviser! Okay, det var godt nok dårligt til Tackle. Ja, okay. Jeg skal ikke fatte, du klokker i det, mand. Jeg sagde det er præcis, det hvad du sagde, jeg skulle sige til men mig. så klokker du fandme i det. Ja. Jeg er sgu ked af. Ja. Vi bliver nødt til at ringe til hende. Jeg er ikke meget for det. Ja, fandme. Ja. Ja, tak. Så har vi aftalt det. Hun havde sjov nok tid, men det er nok fordi hun tager med mig. Okay. I morgen, hvad? Okay. I morgen klokken... tager jeg hen. Og du skal i hvert fald nok have noget andet tøj på. Ja, hun skal jo ikke blive skam første dag. Det var fandme underligt. Det kan godt være, at du kan lige være alene, men nu skal du snart have noget selskab. Er du klar til at score henne? Så klar som jeg kan være. Fandme godt, det var. Så er det jo ikke, vi skal spille.
hvad sker der for mig? Altså, så jeg sidder der og spiller skak, og kommer den der rige dumme større med det åndfærdige grin, der ødelægger min skakspil. Jeg sidder og spiller med mig selv, fordi jeg er ved at vinde. Altså, så ødelægger bare spillet. Åndfærdige grin, altså. Åndfærdige grin, helt ærligt. Altså, også, hvad sker der for det der grin der? Altså, jeg kan ikke få det ud af hovedet, sådan flimmer op i hovedet på mig hele tiden. Sådan, altså. Hej, nogen vandflasker. Nej, smut hjem med dig. Nå nej, du er hjemløs. Hov, jeg er ikke som ham. Jeg er ligesom ham. Jeg forstår ikke, om jeg er så sur, det skal skakspil med jer. Det er jo bedre som optælling. Hvorfor? Ja. Skør dreng. Mig i Ja, det smitter. Hvad fanden laver du, Sagen? skal vi ikke køre derover? Nej. Bor hun ikke ret langt væk herfra? Nej. Hun er din nabo. What? Værsgo. Hej. Er du Hanne Montagene? Ja, er du Jane Spontanus? Selvfølgelig er det. Har I tærkel med? Jamen, så det har jeg da. Men hun er jo grim. Ja, hvad fanden, jeg har prøvet at være. Hvad ses, Takke? Ja. Gider jeg sgu ikke mere af det. Endnu en lykkelig slutning i Forelsket på nettet med mig, Jane Spontanus. Kærlighed er altid uforudsigelig, og sådan kan det gå. I næste uge skal vi møde Johnny med løg på, som har problemer, ligesom Takke. Men jeg fortæller mere næste uge. Vi ses. Endnu en omgang. Eller undskyld. Film sang igen. Nej, sådan. Bare gør det samme klip. 3, nu. Nu er det faktisk lidt siden. Ude her fik jeg det imod. Hvorfor skal jeg fingre i munden? Hvad gør sådan? Det er der. Okay, bare sådan der. Ja, højere end det, for man skal... Nå, Takke, nu skal jeg lave en endnu damer. Først skal vi have en dame. Prøv at se, der er tilfældigvis en dame, som jeg ikke har skrevet. Ej, det skal ikke blive. For helvede. Monster kill. Move your... Ja! Hop op i trillen. Det er næsten ligesom at være hjemme, bortset fra at have pæn klams. Du skal grine for. Det er ikke altid. Ej, jeg skal ikke med det. Bare gør det igen. Jeg er blevet venner på Facebook. Og jeg har telefon. Det var så dumt. Du blev nervøs, gjorde du ikke det der? Jeg så ud i telefonen. Hov! Og der kommer meget mere frem. Er det ham? Uha! Fuck, Det er lækker. Hvad var det?